Kunne jeg følge 62, 3, 2, 9, 29, 8, 8, 9, og det er omkring majs, ildebrand, skift. Tillykke med fødselsdag, Klæ. Hvordan har vi det? Jamen, jeg har fået en helt dås kanel i kæften, så hvordan tror du, jeg? Hvad er det? Hvad? Det er tre, der snakker. Jeg er en helt, Knæ. Du er også en helt. Ja. Vi er heltene fra Bardak Sarai. Nu skyder de sgu derude. Oh yeah. Så er det, som man skal sige, så vi kommer i nyhederne. Dø, sviner!